Don't follow trends, follow your heart. Så ramte ugens forandringer også mig, og de store de forandringer, de medførte lige en halsbetændelse, og derfor så vil I høre, at min stemme er lidt smadret på nogle af optagelserne. Men heldigvis nåede jeg at optage lidt inden. Jeg havde en sang til jer den her uge, men det gør ret ondt i halsen, så jeg kan ikke synge den, og den kommer heller ikke til at lyde så godt. Så det må vente til næste uge. Fremadrettet bliver det også et link, I kan klikke videre til, hvis I er interesseret i at høre den. Så er det ugens kort, og det bliver stenbukkenstegn, vi ser på, for det er som det enkelte tegn, og tvillingstegn sidst i rapporten. Godt nytår! Yeah. I dag er vi ude i mulden. Vi er i jordtegnet, der står for faderen. Derfor har jeg min far med i dele af videoen, som forsøger at tænde op i et temmelig vådt bål. Det er ikke tiden for helt så meget ildenergi længere. Tegnet stenbukken står for autoriteten, farfiguren, din far, det patriarkalske, og trods min far egentlig er utraditionel i den henseende, og er meget kvindeligt omsorgsfuld, bærer han dog stadig den titel far. Den måde, han var traditionel far på, var via hans visdom. Stenbukken står også for den ældre og den vise. Energiniveauet er højnet, trods julemandens tyngde i kroppen måske. Vi er på vej mod traditionens nye år. Ikke astrologiens tradition, men den vi er blevet enige om i vores land. Velkommen til. Mandag den 30. Dagen for geniale indfald. Pludselig går noget op for dig eller en anden, eller en større forståelse bryder igennem. Det kan også være en super god idé, der både er ud af boksen, men også realiserbar. Det handler om at netværke med de rette folk, dem der kan få ting til at ske. Træk i trådene, brug tiden med vennerne, eller flere forskellige grupper af mennesker måske. Tirsdag den 31. december. Godt nytår. Dagen er meget harmonisk og ligger også op til positive følelser, åbne hjerter og arme, nostalgi, drømme, og det deler du gerne med dine nærmeste. Måske mediterer du på det nye år og er mere åndeligt mindet, trods at mange sikkert vil nyde at sløre sig med diverse rusmidler. Og der er trods alt alligevel en vis modhold over det hele. Det fantasifulde kan nemlig sagtens vække til live uden disse midler. På den særligt denne dag. Vi mærker atterånden tilbage fra i fredags, det behagelige aspekt, hvor vi er i stand til at glæde os over de simple øjeblikke, vi deler med hinanden, med følelsen af overblik over situationen og fremtiden på en behagelig jordbunden måde, der vækkes igen. Onsdag den 1. januar 2020. Denne dag er også rigtig behagelig, dog på en lidt anderledes måde. Det handler om at være realistisk og se en forandring, der foregår for hvad den er. Helt konkret er den forandring nok det nytårsfortsæt, du har sat dig for at stile imod, der står klart i din bevidsthed nu. Det handler om drømmer i høj grad også om virkeligheden, der hvor de to faktisk er i stand til at mødes. For nogle vil det handle om karrieren, dine ambitioner, andre om familielivet, afhængig af dit eget stjernetegn. Torsdag den 2. januar. I dag skifter stemningen, og vi bliver mere energiske og vil fremad. Vi tænker klart og stort og samtidig realistisk. Vi ser, at vi må have tålmodighed, men samtidig er vi indstillet på, at ting kan gå hurtigere end ventet, fordi vi er positivt indstillet i dag. Der er plads til store armbevægelser i kommunikationen i dag, og man kan godt lide at snakke og debattere om ting. Det handler om os selv i forhold til verden. Ting, der sættes i gang i dag, har gode chancer for at få medvind i sejlene. Fredag den 3. januar. Og nu går det løs rent energetisk. Vi er begejstrede og eventyrløsne. Føler, vi virkelig har indevendt ting i mørket i vores psyke, spejlet i andre situationer over de seneste, måske flere eller mange måneder. Der er virkelig blevet ryddet op i mange ting, og tiden er kommet til at se, hvad denne super positive nye følelse af at være kommet ud af mørket bringer med sig. Måske kan dine drømme lykkes. Du er i hvert fald klar til at prøve noget af nu. Og din eventyrlyst kan meget vel strække sig ud over landets grænser. Måske er dit aktivitetsniveau bare steget, og du får lyst til at danse. Lørdag den 4. Fra midnat og et par timer frem, kan man godt få en form for krise og frygt af en art for, at noget, man så gerne vil have i sit liv, ikke er realistisk.
Man falder tilbage til en ro hen imod aftenen på denne dag, hvor man atter føler sig tryg, i hvert fald lige indtil noget uventet dukker op ved 10:30-tiden, der kan føles utrygt. Medmindre man er så heldig at kunne se det som en mulighed for at tænke ud af boksen og bruge det til at højne sit bevidsthedsniveau. Det kan også sagtens være, at du blot får en lys idé, eller der sker noget, der tydeligvis er super godt. Søndag den 5. Så er der endelig fred og ro på. Man føler sig tryg i sine følelser og har bare lyst til at nyde at være til i fulde drag. Særligt om morgenen er der virkelig gode muligheder for at finde frem til konstruktive tanker omkring, hvordan du kan planlægge at leve dit fremtidige liv, eller måske bare her og nu. Humøret er godt, fordi disse ting, der udvikler sig, bringer en optimisme med sig. Følg dit hjerte. Jeg vil allerede nu lige forløs nævne, som vi også har set i Stjernebladet, nogle artikler. En dato, vi astrologer har kendt i mange år, som er den 12. januar 2020, eller faktisk omkring den 11. 12. efter vender Uranus, og så har vi en stor konjunktion. For ikke at gå yderligere i detaljer omkring det, så vil der med formørkelserne efterfølgende, eller omkring det tidspunkt her, vil der være en del, et skifte, stort skifte i dit liv, afhængig af hvilket tegn du er, som du nok har ventet på længe, og ligesom nu skal springe ud i det skifte. Det er selvfølgelig mest markant for måske faktisk skorpionen, stenbukken og vandmandstegn, men faktisk for os alle sammen er det markant. Så vi vil måske se en verden omkring os, som er jo inde i os, som vi ikke har kendt til før. Man kan altid indstille sig positivt og optimistisk omkring tingene, og så se, hvordan kan vi få det her til at vende i min favør, og min families, og min kæres, min elskedes favør. Hvordan kan vi se, at det her det faktisk er for vores allesammens bedste? For det er det, men det kræver en vilje til at acceptere og elske forandringen, for hvad den nye, det bringer med sig, vil give dig i dit liv. Og nu til planetpositionerne. Og vi har 5 ting, eller faktisk 6 i stenbukkens tegn, for Ketu er der også, Merkur også. Gud har en Sol, Jupiter, Saturn og Pluto, som vi plejer. Og så har vi jo så Mars i skyttens tegn nu, efter den 3. Og så har vi selvfølgelig Nordnoden i krebsen, og de sædvanlige planeter i fisk, svede og tyr. Men ellers har vi Venus i vandmandstegn, og månen går fra fiskens tegn og over til tyren. Forkender mandag den 30. Merkur trigon og Uranus sen aften. Månen i positiv sextil til Merkur Uranus sand på aftenen, tirsdag den 31. Godt nytår, så skobet. Det egentlige astro nytår er egentlig den 20. marts, da der er skudår i år. Men vi fejrer jo den kollektive nytårsfest her den 31. Onsdag den 1. Månen er stadig i fiskens tegn, og den er sextil til først Saturn og så Pluto. Torsdag den 2. måned går i vederen, og der er en Merkur-Jupiter-konjunktion. Fredag den 3. mars går i skyttens tegn efter cirka 2 måneder i skorpionen. Lørdag den 4. måned Saturn og Pluto-kvadranten samt måned, der går i tyren herefter. Og måned og Uranus-konjunktionen til sidst. Der sker mange ting den dag. Søndag den 5. måned går ind i tyrens tegn. Med solen her i stenbukken er vi jo i et jordtegn, men også i et kardinaltegn, som jo står for en ny start og en ny runde. Derfor kan man godt forsvare, at det er det nye år. Selvom vi jo astrologisk set starter det nye år, når vi går ind i vederens tegn, som sagt i år den 20. marts på grund af skudår. Vi starter med stenbukkens tegn, fordi det er dig, der er hovedpersonen. De tegner hovedrollen over hovedet for os alle sammen lige nu. Så den her uge for dig vil allerede nu virkelig byde på, at du kan mærke det aspekt, der foregår i næste uge, der er så markant, at du godt ved, at der er ingen vej tilbage til det liv, du havde før, og du har været igennem så meget, der har krævet al din tålmodighed og al din styrke og al det ansvar og udholdenhed, du overhovedet kunne vise. Og på en eller anden måde, så har du virkelig bare forandret dig på det dybeste plan og er et helt andet menneske nu, og det er så ligesom det, du virkelig bliver testet i nu, at du har taget det ansvar, og det er du, det ejer du. For tvillingerne i den her uge er det
simpelthen også et spørgsmål om at gå ind i de dybeste lag, fordi du vil mærke muligvis en angst for en forandring, du gennemgår, og nu hvor du virkelig mærker, hvem du egentlig er på det dybeste, dybeste plan. Og også i forhold til, tør du at vise verden, at det er den, du er? Eller vil du helst bare være den her lette glade, der altid snakker og bare sørger for, at tingene er lette, og der er aldrig nogen problemer. Det er ligesom om, det kan du ikke rigtig komme udenom længere, så det vil betyde at stå ved, hvem du er på det allerdybeste niveau, og give udtryk for, hvor du gerne vil hen med dit liv. Også selvom det ikke svarer til, hvor du altid har været, men du faktisk kan se, du på vej ind i noget nyt, en ny fase af dit liv. Og nu til horoskopbladet Stjernerne for Stenbukkens tegn. Og det er sådan, så det er jo en månedshoroskop, månedsblad, men det følger jo tegnene i stedet for. Og det handler om formørkelserne blandt andet den her gang. Og Danmarks horoskopet i 2020. Vinterhoroskoper for alle 12 tegn. Lidt om husene i hinduastrologi, Saturn-Pluto-konjunktionen, stjerneportrættet, lidt om USA's næste præsident og så videre. Jeg synes heller selv, du skulle købe bladet og se. Enten online eller fysisk.